Goddag og velkommen til min Let's Play Garry's Mod, og vi spiller en scary map. Jeg spiller sammen med Anders. Sig lige hej. Hej. Ja, og jeg tror, at vi faktisk bare går i gang. Yep. Og vi læser bare det her. Okay. Okay, basic weapons. Okay. No, no clip, basic weapons are loaded, and no position using. Okay. Jeg er klar. Jeg skulle faktisk okay, se, hvor... Okay, men vel, der wow. Står her. Der står her, altså, basic weapons are loaded, så vi må gerne bruge sådan... Altså, våben åbenbart, men... Jamen, det gør vi ikke. Nej. Udover, hvis det virkelig kommer til det. Okay. Fordi vi har nemlig alle de her ting, men det kunne vi ikke slå fra. Så det er sådan lidt nederen. Men ja. Vi prøver bare at spille med Cobain. Ja, så yes. Lad os gå i gang. Okay. Kommer du. Åh, oh, shit! Wow! Du lader ind! Shit! Kom ind! Hahaha! Ikke så ikke mere her! Jeg kan gå døren! Åh, åh, den fucking dør, man! Okay, vent, jeg prøver det. Wow! Shit, jeg kan bare høre alle kasserne vælter bare. Jamen, det er mig, der lige ødelægger dem. Jeg bare ikke. Kom nu for satan. Åh, den fucking... Jeg kan ikke åbne døren! Okay, vent lidt, okay? Der må være en eller anden nøgle her igennem de alle kasserne her. Jeg prøver også lige at finde noget. Ja, du prøver lige at finde efter noget, og jeg prøver lige her og... Ja. Hugge alle de stykker, så jeg kan se om... Nej, okay. Nøgle. Ej, jeg tør ikke. Der er virkelig sådan noget... Fuck! Det er virkelig gysligt, mand. Og jeg skal lige skrue lyden lidt højere op. Ej, hvor skridt. Jeg vil ind! Jo, okay. Nu prøver jeg lige at... ...at gå lidt videre. Ej, jeg tør næsten ikke. Jeg vil hellere, at du lige kommer. Jeg kan ikke. Okay. Må jeg prøve lige at tage et våben og ødelægge den fucking dør. Okay. Skal jeg tage en granat? Nej, bazooka. Okay, så stiller jeg væk på døren, okay? Ja, det går. Okay. Shit, mand! Okay, vent. Jeg kaster også en granat, okay? Det er som om, de der skrig kommer nær. What the fuck, mand? Okay, nu prøver jeg lige at gå videre. Hvis den åbner, så er vi helt. Shit! Holy motherfucker, mand! Holy motherfucker! Hvad? Shit, man, endnu der kom bare en zombie lige løbende ind på mig. Fuck, man, hvor... Hvad skal vi nu? Jamen, jeg kom til at dræbe dig. Ej, okay, jeg synes kun, vi skal bruge crowbar, ikke? Men prøv også at finde efter en... Jeg prøver at finde en nøgle. Der kommer en dør her, du åbner den. What? Okay, lad os gå videre. Okay. What? Er der noget i den? Kan man ikke åbne den? Nå. Oj, shit, man, den er virkelig scary. Jeg kan ikke se noget. Der er helt mørkt. Nu tændte jeg lyset. Shit, en zombie! What the fuck? Dræb den! What? Jeg kan ikke! Det kom bare en mur, og jeg kan ikke se dig, jeg kan ikke... Nej, jeg er død! Kom over til mig, jeg tør ikke alene. Hvor er du? What the fuck? Hvad? Dø, zombie! Wow! Fuck. Jeg spawnede op i dig, mand. Sådan der, man skal bare op. Hvor fanden er det K-ben? Okay. Jeg har ikke noget K-ben eller hvad? Tog lidt billede eller? Lol, ja. Men jeg har ikke noget K-ben. Nå, der er det. Jeg kan ikke lukke døren. Okay, så vi tager bare den der altså... Vi bruger only shotgun. Okay, ellers skal vi bruge pistol, så. Ja, okay, ja, det er nok ikke bedre idé. Hvad for en? Den her? Nå, okay, den der. Ja. Ja. Dø! Shit, man!
bare skyder bare løs. Vi kæmper monster i mørke. Vildt nej. Er de døde? Nej, der er stadig... Wow, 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 wow. Du dræbte mig igen. Nej, jeg dræbte. Hvorfor fanden spawner du ind i mig hele tiden? Du ved ikke. Jeg bruger Magnum. Den skader mere, tror jeg. Okay, vi ser bare alle pistoler til den. Ja. Oh. Ja, den skader. Okay, altså, jeg tager også lige Magnum, hvis den er virkelig er så god. Shit! Så du det? Okay. Er der frit nu? Ja. Lad os lige se, om der er et eller andet. Nej, det er der nok ikke. Okay. Munition. Shotgun ammo. Aha. Nej. What? What? Hvor er du? Hey. Hallo? Du, du forsvandt bare. Lige pludselig. What? Jeg er helt alene lige nu. Wow, wow. Shit, shit. Jeg er også alene, mand. Hjælp mig dog. Ja, men hvordan skal jeg hjælpe dig, mand? Jamen, altså, du er et andet sted. Shit, mand, jeg er der, hvor du er forsvandt. Jeg kan gemme det der rør, hvor du har prøvet at ødelægge det. Åh nej, nu kommer der sikkert et eller andet. Virkelig? Holy motherfucker, mand. Nu bliver jeg fandme nervøs. Okay, jeg prøver lige at gå tilbage, så. Nu er jeg ved spawn, eller hvad? Okay, jeg aner ikke, hvor jeg er henne. Jeg kan altså godt høre dig, men jeg ved ikke, hvor du er. Jeg skyder bare. Nå, nu kan jeg tage en tankstol væk. Shit, der er en dør, der er åben her, som ikke har været åben. Ej, jeg kan se dig! Jeg kunne lige se dig. Shit! Her ved det der glas, det grønne glas. Jeg kan se dig. Ej, kan du se min pistol? Ja, jeg kan. Ej, hvordan kommer du så herover, mand? Okay, jeg prøver at gå en anden vej, okay? Nej, fuck, jeg er fucking varm. Det er som... What? Nå, hey. Der! Ej! Hej! Hej! Hey, prøv, lad være med at gå den der vej. Prøv lige at gå tilbage. Prøv at komme. Men har du tjekket den der vej, egentlig? Nej, det tror jeg ikke. Okay, kom, lad os gå den der vej, okay? What the fuck, det var der, jeg gik igennem røret. What? Nej, vent. Nå, der! SWAT! Hvad? Det der rør gik jeg igennem lige før, nu er det væk. Altså, nu er det bare spærret, altså, oh my god. Okay, kom. Lad os gå ind i den der gang, der. Eller hvad? Eller har du tjekket, hvad der er? Altså, jeg er gået herind, men jeg er ikke gået videre, fordi du ikke var der. Okay. Kan vi ikke ødelægge det der? Shit, jeg åbnede dit døren der. Okay, jeg er bange for, hvis jeg går derind, så. Okay, jeg går derind. Shit! Okay, prøv at kigge til what siden. What the? Hvad fanden? Okay, prøv at skyde alle sammen. Nej, men de kan ikke dø. Jeg er snart ikke ved at skyde min Magnum. Jeg ved ikke, om jeg skyder. Jamen, det har jeg heller ikke, så tager jeg bare den anden. Okay, hvor er du? Lad jeg bare lige tjekke, hvad der er her. Okay, kommer du videre? Ja. Vi skal bare ind her. Vi løber ikke så hurtigt. Okay. Det er nok mere. Oh my Jesus Christ, man. Wow. What? Hvad nu? Second channel. Eller second hvad? Chance. Eller, nej, jeg står der second nå, channel. Nå, jo, det er jeg tror der stod ild eller et andet. Holy motherfucker. I see you. What the? Tror du på et eller andet, eller? Nej, jeg gjorde ingenting. Jeg kiggede bare, I zero, og så døde vi. Jamen, det er da dejligt, at vi spawnede sådan tæt på. Ja, hvor fanden var det henne? Det var her, ikke? Se, det var en sige, no, okay, jeg går væk her. Jeg gider ikke dø igen. Er der noget derovre? Shit, jeg døde bare. Fuck, mand, kom over til mig, mand. Hvor er du? Der, hvor du døde. Holy shit, mand. Jeg kigger... What? Hvad står der her? Der kommer bare alle mulige stole. Ja, der kom lige sådan en zombie, så fik jeg bare et check.
I'm sorry. I'm sorry. Ja, yeah, okay. Er der et eller andet her sådan? Prøv, jeg åbner døren der. Der er helt frit, tror jeg. For satan, man, de er irriterende ting. Okay. Ej, den der cube. Okay, så lad os gå videre. Sådan der. Og nu går vi vel ud i den. Hvad var det? Ved jeg ikke, jeg mistede også noget liv. Danger. Har han et landet på sig, ham der? Oh, I see you, don't see me. Oh my Jesus Christ, det står der igen. Ja. Hvad er det her? En masse informationer. Nå, okay, jeg går ud. Det er vel et eller andet, altså det er sikkert en eller anden. Okay, lad os lige tjekke den her dør. Ja, okay. Åh, nej. Fuck. What? Gør vi det? Luk døren, jeg tør ikke. What? Det kan vi så ikke ødelægge. Ødelægge kasserne, der er sikkert. Shit! Her er der noget. Du går derhen. Nej, men der er alt der. Au. Det der gjorde ret ud. Sådan der. Bare gå. Ah, okay, prøv at gå lidt tilbage så. Ej, det kan jeg ikke. Nej. Ej, vent, så må okay, jeg lige prøve. Okay, skud mig lige. Nej, vent, jeg flyver. Okay, du har lige. Så. Jeg venter på dig i det her rum, hvor du døde. Hvor er du? Oh, nu er jeg spawnet der. Og jeg kommer. Fanden, jeg ved ikke hvor jeg skal gå hen. Jo, så. Jeg åbner lige døren. Ej, nu er gået den forkerte vej. Okay, jeg kommer. Hvis jeg kommer til at skyde dig, så undskyld, for jeg er altså virkelig bange. Bare hold det. Bare bliv der. Wow, shit mand, det er dig, jeg kan se din. Okay, kom. Og så efter hinanden. What? Nå, her var det. Man kan bare se blod der. Selvom du er med. Wow. Not nice. Hvor står der det? Nej, det er bare den der. Det er ikke nice, det der. Nå. Det er fandme ikke nice. Men hvorfor fanden? Tror du, han har et eller andet på sig? Jeg tror, han er blevet tortureret eller sådan noget. Det kalder du tatureret. Du kalder det der tatureret. Han er fandme død. Han ligner en zombie. Altså, han ligner sådan en sådan grimt svin, der lige er kommet ud og... Ja. Jeg må sige, det ligner som om han er kerner i sig. Ej, ja. Okay. Lad os gå tilbage. Du går først. Okay. Hos mig har du ikke noget hoved, når du går igennem det her. Det er som om du bare går. Nå, okay. Ja. Okay, så går vi vel videre ned her. Kom ind. Hvorfor er det, man ikke kan åbne dem der? Hvad? Nå, okay, det var dig, der lagde. Jeg troede lige, der kom ind. What? Wow. Hvad? Jeg blev skadet. Jeg blev skadet. Kom ind her. Shit, man! Ej. Jeg fik virkelig chok der, altså. Jeg er bange, mand. Åh, en rigtig gamer-computer. Den vil jeg have. Det er en rigtig gamer-computer der. Det er tre gamer-computer. Her kan vi lave LAN. Vi laver LAN her, ej. What, der er også en dør her. Jeg kan ikke lide den lyd, når du går på det her. Og nu går jeg. Shit! What? Jeg lukker døren! What the fuck? Oi, ud herfra! Dræb den! Den er død. Hvor er du? Wow, jeg har et liv tilbage. Jeg har fandme et liv tilbage. Nå, 21 så. Jeg
med liv. Nå, nu har jeg ikke flere skud, så skal jeg til den her. Vi skal lige dræbe, så vi kan komme der. Er du klar? Jamen, jeg prøver lige at dræbe dem der. Åh, pas på! Vi sagde only pistol. Pas på! Wow, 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 der er mange, mand. Ja, okay, only pistol. Hvad er så lagt nu? Sådan. Er der stadig nogen? Ja, ja, der er stadig nogle få ting. Wow, wow, oh, wow. Jeg tror jeg lige skød hovedet af den. Okay, tror, vi kan bare hvis jeg skyder den der, ikke, så kommer det igen. Så! Jeg tager lige den her med mig. Den beskytter mig, tror jeg. Det tror du. Ja, ej. Nej, det her er noget, vi skal. Nej, er du sikker? Ja, jamen, det der, her har vi da været, vi skal da herned, skal vi? Nej, hvis vi skal derned. Her har vi da været, har vi ikke det? Nej. Vi skal sikkert trykke på de her knapper, hvis der er nogle knapper. Der må være et eller andet, så vi kan... Har vi været... Okay, altså, vi skal der have var også nogle andre steder, hvor vi også kunne gå hen. Åh, oh, jeg... Fuck! Shit! Shit! Oh, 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 what the fuck, man? What the fuck? Jeg kom til at åbne den der dør, og så kom der den der zombie. Oi, vi ja, der har vi været. Ja, der skal vi... Oh my god. Så snart jeg åbner den dør, så kommer der et monster. Nå, okay. Ja, det plejer der altid. Nå, kom. Oj, ja, der er også en dør der. Hvad? Hvad er der okay, her? Okay, kun gå. Okay. Shit, kunne jeg lige gå igennem den? Okay, lad os bare gå op igen så. Ja. Men der var også noget, der var også et andet sted, jeg ved. Okay, der. Prøv at gå den her vej. Her har vi været. Ja, ja, men der er et andet sted, vi skal vise dig. Hvor er du? Der. Her. Åh, oh, der har vi været, ja. Der var hvordan den der gang. Skal vi komme kan du ikke huske her? Det? Der. Der har vi. Og så gik vi herned. Det er der, hvor der manden blev tatoveret. Så gik vi herned og åbnede... Den skal jeg... Ej, mand. Men, ja. Altså, jeg ved... Okay, prøv... Følg mig. Vent lige. Gamer computer. Okay, prøv at komme. Wow. Wow. Okay, prøv lige at komme. Hvor er du? Prøv lige at gå ud til den der store gang igen. Her. Nå, der er du. Der. Hvor gik du hen? Jeg gik der ved den der grønne gang. Åh oh, ja. Ej, pruttede du lige eller hvad? Ja. Altså, du ved ikke, at det kom på YouTube. Ja. Okay. Hvor var det? Ja, her, ikke? Der gik du hen eller hvad? Hvor er du? Ja, herhen. Wow. Ja, ikke? Ja. Nej, det var den anden dims der, hvor man skulle kravle igennem, så var der sådan et hul, hvor du faldt ned. Okay. Fuck! Hvad fanden? Den her gang, den er jo... What? Oh nej. Ej. Til sidst så kommer der et andet, tror jeg. Ej. Ja, i hvert fald. Hey, kom nu! Prøv at hoppe op på mig, så. Sådan der. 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 Hvad var vi ikke her lige før? Åh oh, nej, ej, jeg vil ikke jeg spørger mig, var vi ikke her lige før? Jamen, det er som om, vi bare går i ring hele tiden. Ja. Ej, vi skal... Ej, mand, hvor er det nede? Okay, nu går jeg lige langsomt. Hello, vi går i ring hele tiden. Ja. What? Hvordan kan det lade sig gøre?
Ja, det altså, godt, der må være en den udvej. Kig på alle siderne, om der er et eller andet. Men det kan også godt være, at vi skal gå tilbage jo, fordi vi er jo gået fremad. Ja, men altså, det er jo egentlig helt... Okay, vi prøver bare at gå tilbage. Ja. Ah! What? Ej! Det skal jeg lige prøve igen. Ja, det skal jeg også. Den her vej, ikke? Men nu er jeg lige prøve at se. Øj. LOL! Prøv at se! Hvad? Se! Nej, ej! Der er sket et eller andet. Hallo, der var en væg. Ej, okay. Nu prøver jeg at gå tilbage. Ej, what the fuck, man? Ej, men det skal jeg lige prøve igen. Okay, prøv lige at blive stående der, ikke? Okay. Men før what, du kunne jeg gå ej, LOL! LOL, prøv at gå tilbage. Prøv at se, nu går jeg igennem det, så kommer jeg tilbage, så still dig her, der kommer en eller anden væg, se. Prøv at blive stående og kigge helt sådan den vej, jeg gik. Ja. Ej, ja! Nu går jeg tilbage. Ej, hvor sjovt! Ej, hvor sjovt. Ha! Ej, hvor er det nice. Øj, altså jeg tror faktisk alligevel, vi skal... Se, det var det, jeg gik igennem. Det var den, jeg gik igennem af. Altså, jeg ved ikke, at vi var her fra starten af, ikke? Men der må der være et eller andet, altså. What? Nå, okay. Okay, vi går bare til herover igen, så. Hvor? Det er den her vej, kommer du? Jeg forsvandt lige pludselig, gør jeg ikke? Hvor er du henne? Jeg kan ikke. What? What the fuck? Forsvandt du ikke også bare lige pludselig? Jo, what? Men jeg er jo lige hos dig igen. Hvor er du henne? Hello, vi gik lige forbi hinanden. Jeg er ved alle de der skabe. Der er du. Okay. Og det har vi været. What, den er dør. Okay, her har vi været. Men så skal vi bare ned ad gang. Au! Jeg fik... Hey, hvor er du henne? Jeg er gået herover. Øj, du kan nemmere ødelægge den. Årh, jeg bliver skudt på nakken. Bare skyde hele tiden, jeg ødelægger den. Okay. Find et eller andet. Ja. Ej. Men lige. Skal de klø mig lidt? Men den her dør skal vi komme igennem af. Hvor? Hvor er den? Her hvor jeg er. Den gider bare ikke at åbne, hvis vi skal finde en eller anden nøgle eller sådan noget. Ja. Men der står ikke, at vi skal finde en, men det kan godt være. Det er virkelig underligt, det her. Tror du, vi faktisk skal gå til vores spawn igen, og så... Ja. Så ind igennem den der? Ja, det gør jeg lige. Det gør jeg også lige. Der var også flere rum, er der ikke? Okay. Jamen, det er den der, jeg ville prøve at ødelægge, men der er ikke noget. Hvad var der her? Det er... Her har vi været, ikke? Så kommer vi tilbage til spawn, og så prøver vi at gå igennem der. Ej! Se, jeg forsvinder! Jeg kom videre. Jeg er her stadig. Hvor er du heldig. Nå, nu er jeg også tilbage. Jamen, det er mega under. Jamen, så skal vi komme videre her på en eller anden. Ja, okay, prøv, lad os lige mødes der igen. Der ved spawn. Nej, ved spawn ikke, men der hvor man bliver kastet hen. Ja, nå... Jamen, okay, men prøv lige at gå tilbage, så. Til spawn? Ja. Der er jeg. Om lidt. Nu er jeg her. Nu er jeg her. Okay. Det ser sjovt ud, når du løber. Jeg vil lige se, når du går. Jeg er her stadig. Hvor er du heldig. Okay, prøv at kigge på mig. Okay, jeg er også.
Men den der dør der. Men ej, nu faldt jeg til. Der forsvandt du lige. Okay, men vi går bare videre her nu. Altså, der må der være et eller andet. Watch. Okay, hey, Kilian, prøv at komme herover. Ja. Her ind til væsken. Hvad er der? Hvad var det, du gjorde, som vi tog? Nej, nu er der en anden, der ringer på Skype, mand. Det er bare løg. Hallo, Anders. Ja. Der er en anden, der ringer til mig. Men jeg kan ikke svare på det. Fordi nu er vi... Ej, mand. Det er bare løg. Oj, 2 sekunder, vi laver lige en kort cut her.